Ariel, er du okay? Hvis bare jeg kunne få ham til at forstå. Jeg ser ikke tingene, som han gør. Hvordan skulle en verden, der laver så vidunderlige ting, kunne være ond? Se dig omkring, se dig over smukt. Hver lille storm, hver et jordisk produkt. Synes du ikke, at nu mangler jeg ingenting? Se på min skat, prøv at forstå. Denne her samling er sjældent som få. Alle vil sige om mig, hun savner ingenting. Jeg har små ting, men også de større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have dig en dims? Jeg har 40. Og hvad så, når nu jeg ønsker mere? Jeg vil godt se, der hvor mennesker bor, har en idé om at se dem danse, gå på de hersens tog. Hvad var nu ordet? Jo, B. Hælen jeg har hjælper ikke spor. Nej, der skal ben til at løbe, danse, slentre på gadernes. Hvad var det nu, de hed? Sten, der hvor de står, der hvor de går, oppe hvor sol og måne skinner. Der må være flot, jeg ville godt leve som dem. Alt vil jeg give for at blive fri fra havets rige. Ja, om det galt, offrede jeg alt for at se land. Langt væk fra vand har de forstand. Ingen far skænder på sin pige. Der står kvinder uden finder på egne ben. Og de får besked om hvad andre vil. Stil dem et spørgsmål, og du får svaret. Hvad er ild, og hvordan bliver den? Hvad siger man? Tændt. Jeg er så spændt. Lad mig blive sendt. Lad mig blive kendt med det deroppe. Der må være flot. Jeg ville godt leve som dem.